Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man får en video, som jeg har gjort her inde på sådan en hjemmeside. Helt vildt nemt faktisk. I starter med at gå ind på YouTube. Jeg vil nok lidt anbefale, at I bruger jeres egen videoer frem for andres. I skal nok bruge jeres egen i stedet for mine, fordi så ser de jo mine i stedet for jeres. Det er lidt bedre, synes jeg. Jeg har også sat en video ind her. Jeg vil lige vise jer, hvordan man putter en ny ind. Jeg gør det på webs.com. Den her, ligesom jeg har lavet andre videoer med, hvis I har set dem, så laver du en hjemmeside. Den vil jeg gerne have ind på min hjemmeside. Det værste. Sådan der. Så går jeg herned, hvor der står del. Og så her siden af del denne video, der står noget andet. Et eller andet indregning. Så kommer der en utrolig lang HTML-kode. Tror jeg det er. Jeg er ikke sikker. Det er en kode. En masse koder. Så her, der står brug den gamle kode. Og den har jeg hørt lidt om, at den skulle være dårlig at sætte flueben med. I stedet for frem for den der. I stedet for den der. Så jeg tager den her ned og bruger de gamle koder. Og så hvis du gerne vil have, når videoen er slut inde på din når videoen er slut inde på din hjemmeside, så kan du ikke mærke til min stopper med det samme, når den er slut. Min stopper var afspil igen. Hvis du gerne vil have, at den skal foreslå andre videoer, så skal du bare foreslå en video, når videoen er færdig. Ja. Men så er det ikke sikkert, eller så er det ikke nogen af dine andre videoer, der kommer ind. Så er det bare en helt tilfældig, så kan det være, at den her video kommer frem, eller den anden der. Det er ikke sikkert, det er din. Så den synes jeg ikke, I skal slå til. Så her i videostørrelse, der kan I selv vælge størrelse. Det er ikke noget med opløsning at gøre. Det vil sige, at jeg har den her, den er i 1020p HD. Det er noget her, uanset hvad jeg vælger. Og nu skal jeg lige styre musen her. Uanset hvad jeg vælger her. Jeg har nemlig valgt 420 gange 420 gange 315. Og her er endda det 720p. Ligesom her. Så her kan I selv vælge, hvor stor den skal være, og tilpasse størrelse. Det er, hvis den skal være en lille bitte firkant, I gerne vil have den til at passe. Jeg tager den der. Så kopierer vi den her utrolig lang kode. Ctrl A, så markerer man alt. Ctrl C, så kopierer man. Så går man derind, hvor man redigerer i sin video. Redigerer i sin hjemmeside. Så trækker man sådan en HTML-kode op, så man kan skrive en HTML-fil. Så går man her. Så sætter man det, man har kopieret fra YouTube. Så trykker man Ctrl V, så sætter man den her. Så trykker man gem. Så vi kunne se, at den her video, den kom frem her. Ja, og jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke har sat flueben lidt den der. Det vil være lidt ærgerligt over. Eller den der. Ja. Sådan, så er der en video der. Så gemmer vi den. Når jeg har den her, så opdaterer vi siden, så kommer der en video mere. Det er pisse smart der. Sådan laver du en hjemmeside. Min hjemmeside på mobilen. Det er sådan den ser på mobil, og fordi der er en mus på billedet, det er på grund af, at jeg filmer det fra computeren. Og så er mus på computeren. Jeg kan ikke så godt filme min telefonskærm. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Hvis I ved det, så må jeg gerne skrive ned i kommentar. Det var faktisk alt for den her gang. Håber I lærte noget ved det her. Vi kan også gøre det på sådan en 1, 2, 3 hjemmeside. Blogger kan I også gøre det på, og det kommer i næste video. Så viser jeg, hvordan man gør det på blogger. Hvis jeg kan finde ud af det. Det er nok på samme måde, tror jeg. Så det viser jeg i næste video. Ja, tak fordi I så med. Har en lille kommentar i bunden, og så svarer jeg på den, hvis jeg kan. Like videoen, skål om den, del den, hvis I har lyst. Tak fordi I så med for det.